Jeg står for en aktivistisk udenrigs- og forsvarspolitik. Det gør jeg, fordi vi skal forsvare Danmarks sikkerhed og de danske værdier, og det gør vi uden for landets grænser. Faktisk så er forsvaret et fantastisk værktøj i Folketingets udenrigspolitiske værktøjskasse, fordi vi kan levere både det bløde og det hårde. Det vil sige, at vi kan instruere og træne, og samtidig så kan vi tage kamp op. To savklinger eller to ledninger. Stikkontakt. Der er bare lige en til batteri, så er en savkling på oven. Så det er sådan set det, vi har frem med. Vores aktivistiske udenrigs- og forsvarspolitik, den er kun mulig, hvis vi har engagerede medarbejdere, vi har godt med. Og det har vi i forsvarets tjenestesteder rundt omkring i Danmark. Det ser jeg ved selvsyn, når jeg besøger tjenestestederne, og jeg synes, det er fantastisk at opleve de meget, meget engagerede medarbejdere, som virkelig brænder for det, vi laver. One of the reasons I think it's important that these three ministers stand here is that we work very, very well together in Helmand province. Jeg har lige mødtes med mine britiske kollegaer og min estiske kollega og deres ambassadør her i Kabul i Afghanistan. Vi har haft møde, fordi vi sammen er i Helmand-provinsen, og vi bliver hørt som et lille land, fordi vi gør en forskel. Vi sætter militæret ind i Helmand for at sikre sikkerhed, og samtidig så laver vi genopbygning. Og man må bare sige, at hvis vi skal høres i diplomatiet, så skal vi også sætte handling bag ordene, og det gør vi. Jeg er nu på vej hjem fra Afghanistan. Det er de steder i verden, hvor vi kan altid gøre en forskel. Det gør vi også i Libyen. Det gør vi også, når vi jagter pirater ude for Somalias kyst. Vi skal også være klar til det næste sted, for der kommer et næste sted. Og derfor er det vigtigt at fastholde den aktivistiske udenrigs- og forsvarspolitik, sådan så vi kan skabe fred og sikkerhed både hjemme og ude.